Sponsored by Games to You. Goddag, det her det er den sidste mission, og jeg føler det lidt nødvendigt, at jeg optager den sidste mission. Også fordi nu har jeg tærpet det her sindssygt lang tid. Og jeg synes bare, vi skulle prøve ad. Jeg kan ikke garantere, at det kommer til at gå særlig smooth, fordi det er den sidste mission, og det er et rimelig heftigt fort, og vi skal ind og indtage her. Ikke rigtig nogen idé om, hvordan fanden vi lige kan gøre det. Prøv at se, hvor mange fjender der er her. Det er helt vildt, de slagter bare alt og alle. Ikke særlig godt. Og der står to sniper op på taget. Der står to derovre, der står en sniper deroppe også. Jeg tror lige, jeg går ned og refiller alt mit ammo. Bare lige for en sikkerheds skyld. Refill. Godt. Hvordan skal vi gribe det her an? Altså, der er jo muligheden bare at gå i gang med at smadre nogle mennesker, og så løbe væk. Og så gå hen og smadre nogle flere, og så løbe væk og sådan noget. Men det er også bare... Altså, i længden, der er det også bare noget lort, fordi det kommer til at tage lang tid, og det er ikke særlig diskret. Du har ikke set mig. Oh god. Kan I ikke lige vende om at gå den anden vej, I to? Det er noget lort, det her. Åh, fik jeg ikke fat i ham den anden pis? Okay, han døde så rimelig hurtigt. Så er der ham dernede. Der er faktisk fire dernede, ikke? Om vi kan plukke dem. Det ser ikke sådan ud, umiddelbart. Men nu har vi jo så ryddet den her side. Det kan være, vi rent faktisk kan kravle op her. Og få nakket nogle af de sniper der op. Nej, ikke nogen sniper derovre. Kom nu, for satan i hende. De der co-op missioner, jeg har prøvet nogle af dem her. Hold kæft, hvor er det bugget, men er du sindssyg, mand. Det er fuldstændig åndssvagt, de der co-op missioner. De er overhovedet blevet frigivet så dårligt, som de er. Ej, det kan ikke passe. Godt. Nu vil vi rydde sniperen her. Så er der vist også en... hvor er der flere sniper henne? Er der overhovedet flere sniper? Skal vi lige en gang overvåge her. Hvor har vi fjender? Er det vand, der er dernede? Det er vand med vand. Så, kan for fanden, hvorfor kan du ikke bare hoppe ud på taget? Kom nu, ud på taget. Ej, du er kæmpe hat, altså. Okay, den har vi også sniper, og det der tårn deroppe, der er ikke nogen i. Det var lige godt sagens. Det havde jeg faktisk forventet, det ville være. Jamen, det var dernede, hvor vi fik sned os hen til før. Og der er så ham der, vi skal have nakket. Men der er så fire dernede, så det er ikke sådan lige til. Jeg ved ikke helt, hvordan vi kommer over på det slot der. Eneste mulighed, jeg kan se, det er derovre. Og der er fire. Det er lidt noget pis. Det vi kan gøre, det er, at vi kan...
Vi kan skifte over til Berserker Pile. Oh yes. Nu er der to, der er gået berserker mod, eller hvad? Det er meget godt, så får de ryddet hinanden lidt. Jeg kan se ham, den store økse, han er en level 5 fjende, og det er ikke så skide fedt, fordi de er rimelig svære at slå ihjel. Kender ham det? Hælder de det? Men jeg kan se, at de stadig slås. Det er meget godt, selvom der kun er en tilbage, og ham kan vi så snige med til sidst. Det har jeg altid drømt om. Åh, han er stor, han der med øksen. Nej, det var ikke ham. Fucking skid. Åh, det gjorde næste der. Lille satan. Det gik okay, ikke lige efter planen. Jeg måtte lige finde mig at blive skudt nu. Jeg er selvfølgelig også liv nok. Som det går. Lige loot lidt her. Jeg fik også en berserkerpil, det var dejligt. Og noget med lidt medicin, fedt. Godt, så er vi kommet så langt. Er der slet ikke nogen vej op? Eller, wow, pas på. Er der slet ikke nogen vej op her? Jo, det tænker jeg nok. Så man antager, at man kan komme ind længere op. Så man bare tage toppen af bygningen først, og så bare arbejde sig vej nedad. LOL, han er her! What the hell was that? So the prodigal assassin returns. I suspected as much when Latouche stopped the direction. Oh shit! What? Hvordan fanden kan han teleportere væk og alt muligt? To sniper. What the hell altså. Teleporterende skider ikke. Nej, det gjorde jeg ikke det der. Jeg håber jeg starter op på taget. Jeg håber fandme jeg starter op på taget. Det var altså skide godt lavet det der. Jeg sned mig så sygt altså. Jeg håber ikke jeg starter foran. Ikke, jeg starter ud foran, så jeg godt siger, så flipper jeg helt skråt. Okay. What you wanna do? I'm gonna fucking murder you. Hvis jeg kunne få nogle af mine skud tilbage her, nu har jeg fandme brugt så mange på de her bitches her. Han er noget af en svær en at tage. Der, hvis han kan teleportere og døde og sådan noget, så er han rimelig
rimelig hardcore. Åh oh, nej, åh, oh, åh. Oh. Hvad nu hvis jeg bare gerne vil derovre på den bygning der, kan det ikke altså gøre? Okay, hvad nu hvis det så ikke er deroppe, jeg vil? Kan jeg så komme ned igen? Tak. Tag den længere ned måske. Det var måske for langt. Sådan der. Og så vil jeg gerne derovre, ja. Yes, og så ned. Ikke derhen. Der vil jeg gerne ned. Yep, selv at stå på den der. Og så op i træet. Yes. For helvede, det skal da ikke være nemt, det her. Hvad? Hvad er det? Det er ikke nemt, mand. Du har ikke set mig mere. Bare, så bare væk. Bare kig væk. Bare, jeg har ikke, jeg har ikke mere. Tak. Lad nu være med at hænge på skorstenen og blive opdaget. Hvad fuck laver du? Lad gå nu ned, jeg trykker E, jeg trykker ikke space for satan. Jamen jeg har jo ikke for helvede. Tak. Kan I godt gå tilbage der til hvor I kom fra? Hvad er det scary det her, mand? Satan i helvede, det er det satan i med, du!
Guld og diamanter. Åh, ikke skide var det. Han er ikke tæt, han er meget tæt på nu. Oh, hun er der. Hej, Kelling. Germain's got some kind of weapon. I've never. Så er det fight! Hvad er det fedt, at have sådan en stor dør, man bare kan dreje sig uden. Oh shit, man, han gør næst. Han kommer jeg aldrig til at kære ham der, han er for sindssyg. Hav et våben, man. You're not listening. Killing me won't stop anything. When our brother Templar. When our brother Templar see the old institutions crumble, they will adapt. They will retreat to the shadows, and we will at last be the secret masters we were meant to be. So come, kill me if you can. Unless you can miracle up a new king and hold. Unless you can miracle up a new king and hold the revolution in its tracks, it does not matter. I can't find an opening. We'll have to take him together. Skulk all you like. It makes no difference. Hvorfor kan jeg ikke komme? For satan i helvede, han er svær skid. Kan han se mig herfra? I won't find you. The darkness cannot protect you. I have it now. I grow tired of waiting. Er du syg potten eller hvad, mand? Er du syg? Come, assassin. Let's bring this to its inevitable conclusion. Do you think yourself safe in your shadows? Ow! I can't find an opening. We'll have to take him together. Hata.
How to gun ass, altså. You cannot hide from me, boy. Det er så fucked. Wow. Jeg er ret sikker på, at det er lovligt, det der. Au, for satan. Hot! Kom nu op. We'll have to take him together. Ej, hvor er det fight. Man kan jo ikke nå at komme op og løbe, fordi han er bare sådan, åh nej, jeg er slaget, gud, min læbe flimrer. Bare sådan, op og løbe væk, altså. Starter forfra igen, så eller hvad nu? Stadig masser af liv, mand. Pis mig i røven, mand. Rejs dig nu op! Au! Meget liv har jeg tilbage. 4 flasker. Okay, så vi kan godt lade sig gøre at overleve det her. Kom nu op, din luder! Åh, gør den as! Sidste gang, kom så, Sanær, kom så, Sanær, suk min pik, suk min pik, suk min pik, suk min. Yes! Nej, det var mig! Pis! Og så kom han, og så kom hun lige bagfra, og så smadrede hun ham. Hun dør hun. He's getting away. Wait, I'm almost free. I can take him. No, you can't. Not alone. Wait for me. Hvor dør hun? Det kan jeg ikke nå det! You idiot, woman! Nej, gør det! På 24 minutter klarer jeg sidst på sådan. Det var jo den nye rekord, tror jeg, der. Der er nogen, der er gået led med dig. Stik det. Kun død en gang. Åh, det gik lige pengene der, man. Hold da kæft, mand. Fush. Det er noget med, at man får det der svær. Står det en skid, eller hvad? I will enjoy a fucking murder!
Åh ja, så sygt. Oh god, man. Bravo, you've slain the villain. That is how you cast this little morality play in your mind, isn't it? I'm not really here. I'm not really there either. At the moment, I'm bleeding out in the floor of the temple. But it seems the Father of Understanding has seen fit to give us this time to talk. Ah. Particular favorite of mine. I did not understand the visions that haunted my mind, you see. Great towers of gold, cities shining white as silver. I thought I was going mad. And I found this place. Dr. Molay's vault. Through his writings, I understood. Understood what? Somehow. Through the centuries, I was connected to Grand Master de Molay. And I've been chosen to purge the order of decadence and corruption that had set in like rot. To wash the world clean. And restore to the truth the Father of Understanding intended. That seems to have gone over well. Prophets are seldom appreciated in their own time. Exiled in the basement forced me to reevaluate my strategy. Find new avenues for the realization of my purpose. Jeg myrder dem alle sammen. New order never comes without destruction of the old. If men are made to fear untrammeled liberty, so much the better. A brief taste of chaos will remind them why they crave obedience. Here's we part ways here. Think on this. The march of progress is slow, but it is inevitable as a glacier. All you've accomplished is to delay the inevitable. One death cannot stop the tide. Perhaps it'll not be my hand that shepherds mankind back to its proper place. But it will be someone's. Think on this when you remember her. Stupid fuck. Det er sgu, det er sgu nogle værre stoffer, eller det er sgu noget shit, og det er det godt nok. Nå ja, spoiler alert forresten. Jamen det var lækkert nok, det gik skide smooth, og vi fik nakket den der lille bøsekal der, og det gik sådan set okay. Jeg skulle lige lære teknikken i at nakke om til sidst der, så det sgu fint nok. Så jeg takker for det her lidt længere afsnit, og jeg der har set det og fulgt med hele vejen, og tænker, oh god, han dør helt vildt mange gange og sådan noget. Det er snart gonna happen. Skal vi det sidste med? Once I thought that meant we were free to do as we would, to pursue our ideals no matter the cost. I understand now. Not a grant of permission, the creed is a warning. Ideals too easily give way to dogma. Dogma becomes fanaticism. No higher power sits in judgment of us. No supreme being watches to punish us for our sins.
Nu har jeg fået det svært der, det glæder mig til, som det kan lave sådan nogle i virkeligheden. Altså når jeg bruger det selv, ikke? We believe ourselves redeemers, avengers, saviors. We make war on those who oppose us, and they in turn make war on us. We dream of leaving our stamp upon the world. Even as we give our lives in a conflict that will be recorded in no history book. All that we do, all that we are, begins and ends. With ourselves. Vi ses alle sammen. Gud velsigne jer, og tak fordi I har kigget med. Det får I ikke med, for det er nemlig that's my shit.